Vores forsøg handlede om at teste enzymer i vaskemidler, henholdsvis en normal og en finvask. Formålet med forsøget var at bestemme, om Biotex Color og Delny uld og finvask indeholder enzymerne amylase og protease. Derudover ville vi finde den optimale temperatur for protease og den optimale pH-værdi for amylase. Enzymer anvendes blandt andet til optimering af produkter, som for eksempel juice og vaskemiddel. Og et af enzymerne, man kan finde i vaskemiddel, er amylase. Amylase det spalter blandt andet amylose, som er en af molekylerne i stivelse. Og enzymet amylase tilhører enzymgruppen hydrolaser. Og en hydrolase katalyserer spaltningen af kovalente bindinger under optagelse af vand. Når enzymet amylase går ind og spalter stivelsens alfa 1,4 glykosidbindinger, så der dannes mindre kulhydrater. Og det er det, man ser her. Der findes både alfa-amylase og beta-amylase. De nedbryder begge stivelse, så de har altså samme substrat, men måden, hvorpå de nedbryder, er forskellig. Alfa-amylase nedbryder eller spalter mere eller mindre tilfældigt, mens beta-amylase frigør 2 molekyler ad gangen. Et andet enzym, man kan finde i vaskemiddel, er protease. Protease det spalter proteiner, og ligesom amylase hører protease også til i enzymgruppen hydrolaser. Proteaserne nedbryder proteiner ved at spalte proteinernes peptidbindinger, så der dannes aminosyre. Og det er det, man ser her, hvor en protease hydrolyserer peptidbindinger i et protein. Og for enzymets aktivitet, den kan påvirkes af flere faktorer, som for at nævne 2, for eksempel vaskemiddels pH-værdi og vaskevandets temperatur. Så for at et vaskemiddel med enzymer skal kunne anvendes med en kogevask eller en anden vask, en vask med høj temperatur, er det vigtigt, at enzymerne kan klare de høje temperaturer uden at denaturere. Så det er derfor, at enzymerne, der bruges i vaskemiddel, er nøje udvalgt, så de ikke er sarte enzymer. Dog er det sådan, at nogle vaskeenzymer ikke kan tåle store udsving i temperaturen. Det er derfor, at man anbefaler, at vaskepulver med enzymer vaskes ved mellem 40 til 60 grader. Da enzymerne ved højere temperatur ikke vil denaturere, og de derved ikke virker, men derved ikke får rent vasketøj, mens det ved en lavere temperatur måske er en for lav temperatur for enzymerne til at virke. I forsøget her skal undersøges der for indholdet af amylase i Biotex vaskemiddel, og for at se om der er det, anvendes amylose AZCL-korn, da der ved en spaltning af kornene her ved en eventuel der var en spaltning af kornene med amylase vil danne en blålig farve, og hvis så derfor er amylase i vaskemiddel, vil der danne sig en ring omkring brønden, vaskemidlet er kommet i. Og ved at se på størrelsen af cirklen, ringen man har fået, vil man derfor kunne se om koncentrationen af enzymt amylase har været højt eller
ikke har været til stede. Ja. Og ved skummælkspulverforsøget, hvor der testes for, om vaskemiddel indeholder protease, vil man ligeledes se en ring. Den her gang vil den dog være gennemsigtig, hvis enzymet protease er til stede. Petriskålene bestående af R2-agar, hvor der er tilsat 0,5% ACCL-amylose med forskellige pH-værdier, som er 1, 2, 5, 7, 8, 9 og 10, og de er alle i form af en buffer. Der hældes 25 ml i petriskålene, og mens arganen den stivner, så klargøres vaskemidlet Biotex Color. Vaskemidlet fortyndes først 1/4 gang, altså 25 ml vaskemiddel og 75 ml demineraliseret vand. Herefter så fortyndes vaskemiddelsopløsningen henholdsvis 5 gange yderligere, så man ender med at have 6 forskellige koncentrationer. Efter arganen er stivnet, laves der 6 huller med spidsen af en pipette i alle petriskålene. Og de 6 vaskemiddelsopløsninger pipetteres nu med 30 liter i hvert hul, og der noteres, hvilken opløsning der tilføjes til hver hul. Og herefter så sætter vi til, petriskålene med vaskemiddelopløsningen ved 20 grader til dagen efter. Og når vi så får petriskålene ud dagen efter, så måler vi diameteren af de eventuelle fremkommende blå cirkler, som man også kan se på billedet. Vi måler så deres diameter og noterer det ned. Og ved skummælkspulver, der gør vi egentlig det samme. Der opløser vi det bare i vand og sætter det i en trykkoger. Og det opløste skummælkspulver, det har været i en trykkoger blandet med 2 RAS, og her hældes der så 25 ml i petriskålene. Og det sættes så også til at stivne, og fortyndingen er egentlig det samme, hvor vi udover det også laver en opløsning med vaskemidlet Denny til uld og finvask. De sættes så alle sammen, petriskålene sættes så ind i følgende temperaturer: 5, 20, 37 og 55. Det her er vores resultater fra forsøget, og det her det er så resultaterne for protease, altså spaltningen af protein, og her der har vi varieret temperaturen, og det er ved vaskemiddel fra Biotex, altså det vaskemiddel, der burde indeholde enzymer. Og vi har varieret temperaturen og har målt ved 5, 20, 40 og 55 grader. Og det er det, vi så har på x-aksen, og så på y-aksen, der har vi diameteren målt. Og ved 4 gange fortynding, der kan vi se, at fra 5 til 55 grader, der stiger spaltningen, eller diameteren, fra 1,2 cm til 2 cm. Og ved 400 gange fortynding, der stiger den fra 0 cm til 1,1 cm. Og ud fra de her resultater, der har vi jo så fundet ud af, at jo højere temperaturen er, jo bedre bliver proteasen spaltet. Og ud fra de her resultater, der tyder det på, at vaskemidlet den har en optimal temperatur her på 55 grader eller højere. Men vi har ikke haft mulighed for at måle temperaturen
eller enzymaktiviteten ved højere temperatur, og derfor har vi ikke kunne finde optimum mere præcist, end vi har gjort her. Men det mulige optimum for 55 grader, det passer rigtig godt med teorien. Og så det her, det er resultaterne for protease igen, hvor vi igen har varieret temperaturen og det med de samme grader, men det her, det er så med vaskepulveret fra Delny, som ikke skulle indeholde enzymer. Og der ved vores 10 ganges fortynding, der starter diameter med at være 1 cm, men så falder den så resten af tiden til 0,9 cm, og ved 1000 ganges fortynding, der er den hele tiden 0. Og det resultat her, det viser jo så, at lidt af proteinet er blevet spaltet, men temperaturen den er ikke nogen indvirkning på enzymaktiviteten. Og derfor så tyder det jo så på, at det her vaskemiddel, det som det siger, ikke indeholder enzymer, fordi at enzymaktiviteten stiger, ved vi teoretisk, når temperaturen bliver højere. Og derfor så tyder det på, at der er et andet stof i det her vaskepulver, som har spaltet proteinet. Og så det her, det er resultaterne fra amylase, altså spaltning af stivelse. Og her der har vi i stedet for varieret med pH-værdien. Så det er det, vi så her har på x-aksen, hvor vi har haft pH 2, 5, 7, 8, 9 og 10. Og det her, det er resultaterne fra Biotex vaskemidlet. Og man kan se ved 4 gange fortynding, der er den røde graf, der stiger enzymaktiviteten. Og den starter ved 0 ved pH2 og 0 ved pH5, som passer fint med teorien, fordi at enzymer kan ikke rigtig leve ved så lave pH-værdier, i hvert fald ikke ved pH2. Og så stiger den lige så stille op til pH9, hvor at den har dens optimum på 1,6 cm, som også passer fint med teorien, hvor vi har fundet ud af, at vaskemiddel, det fungerer bedst ved 8-9 i pH. Og så kan man også se, at efter pH9, der falder grafen igen til 1,4 cm. Og ved 400 ganges fortynding, der er den 0 hele vejen, diameteren indtil igen ved pH9, hvor at den er oppe på 1 cm. Så de passer også fint sammen. Der er 2 fejlkilder ved vores forsøg, og den ene det er, at vi har ikke fortyndet vores 2 forskellige vaskemidler på samme måde. Den ene er fortyndet 4 gange, og så 400 gange, og den anden er fortyndet 10 gange, og så 1000 gange. Og den anden fejlkilde, der er, det er, at det var lidt svært at måle diameteren på pizzaskålene, der hvor der var blevet spaltet, så der kan man sagtens måle forkert, så det er også en fejlkilde. Vi kan konkludere, at finvaskemidlet Delny ikke indeholder amylase, men indeholder enzymet protease. Det kan vi se, da finvaskemidlet reagerer med mælkepulveret, som netop er et protein, men det ikke havde en reaktion i stivelsesforsøget. Dog kan det også have været et andet stof, der har været inde og spalte det her protein, i og med at vi på flasken kunne læse, at finvask ikke indeholder enzymer. Og ved Biotex, det normale vaskemiddel, der kan vi så konkludere, at det både indeholder protease og amylase, i og med at det her vaskemiddel havde en reaktion i både proteinforsøget og stivelsesforsøget. Vi kan så også konkludere, at Biotex har den bedste, eller at det virker bedst ved omkring pH9. Og det kunne vi så se, da vi testede det, at det havde en reaktion, da vi havde fortyndet det helt ned til 400 gange. Der kunne vi stadigvæk se en reaktion ved omkring pH9, som det eneste pH med en reaktion ved så lav en koncentration.
Og ved proteasen, der kan vi så konkludere, at den optimale temperatur ligger på omkring de 55 grader. Dog var det den højeste temperatur, vi testede, så i princippet ved vi ikke, om den har et højere optimal værdi eller temperatur, men ud fra vores forsøg var 55 grader den optimale.